I dag er der inviteret til åbent hus hos friplejehjemmet Asbjørn i Tårnby, og Anne-Marie Rosenkilde, det er dig, der har æren af at være forstander, og du står og tager imod. Indtil videre ser det ganske velbesøgt ud. Ja, det gør det heldigvis. Jeg har glædet mig rigtig meget til den her dag, fordi det er ligesom mit svendestykke at vise huset frem og se, hvor hyggeligt det er blevet her, og hvor dejligt det ser ud med alle vores farver og lyset. Og det er også at få lov til at komme op og smage den gode mad, vi kommer til at lave heroppe. Vores kok, han har konkurreret i flere dage nu for at være klar til det her. Så vi er rigtig glade for, at der er kommet så mange. Du er formand for støtteforeningen. Det ser ud til, på antallet af mennesker, der er dukket op her få minutter efter I har åbnet, at der er stor interesse. Ja, og det er vi rigtig glade for. Vi har jo fået en kolossal opbakning fra den lokale støtteforening. Vi stiftede støtteforeningen i april 2019, og det starter jo som så ofte med 20-30 mennesker. I dag har vi omkring 420 medlemmer i støtteforeningen, og vi har fået rigtig god opbakning, både af det lokale, men også af folk, der bor i Hjørring og Hirtshals og Bistrup og Tversted. Der er mange medlemmer. Anne-Marie, vi stod sammen for nogle måneder siden i noget rå beton og skulle passe på, hvor vi gik hen, for der var håndværkere overalt. Er det gået siden da planmæssigt? Det ligner det, at det er. Jamen det er det også. Vi er helt i hus. Der har været lidt sådan efterjusteringer, men dem er vi ved at være i hus med. Så nu går vi egentlig bare og venter på, at vi får nogle møbler og nogle gardiner og noget personale, der starter op, og nogle beboere, der flytter ind. Så ja, det er gået helt som det skulle. Og personalemæssigt er I sådan godt i gang med at rekruttere? Vi har fuldt besat alle stillinger. Vi har været over 200 ansøgere til de her stillinger, og jeg har snakket med rigtig, rigtig mange. Og det har været rigtig kvalificerede folk, så det har også været en luksus for mig bare at kunne vælge helt frit, hvad jeg havde lyst til. Så det har jo betydet, at vi har ansat både sygeplejersker, ergoterapeuter og pædagoger og husassistent og serviceassistent og kok og ernæringsassistent og jamen, you name it, så har vi den faggruppe inde heroppe. Hvad er det for et sted, I kan præsentere i dag, hvis du skal sætte lidt ord på det? Jamen, det er et moderne plejehjem med de faciliteter efter de retningslinjer, som moderne arkitekter har brugt her. Vi kan se det, når vi sammenligner med andre plejehjem, at her er der tænkt rigtig grundigt over både indretningen og den måde, man har tænkt at leve sammen på, med hensyn til udendørsfaciliteter, med hensyn til vores spisesal, anretterkøkkener med videre. Man lejer en bolig på omkring 50 kvadratmeter, og så er der fællesarealer på omkring 30 kvadratmeter per bolig. Så det er rådighed over ca. 80-85 kvadratmeter per bolig. Og når det så bliver fyldt op med beboere, hvad bliver sådan det mest sjove, spændende, måske også udfordrende i starten? Alle de ældre skal selvfølgelig lige lære at falde til og finde sig til rette. Ja, og det bliver jo, vi er jo nye alle sammen, så vi skal lære hinanden godt at kende. Personalegruppen starter op her 1. juli, og så er der nogen, der holder lidt ferie, sådan, men vi kommer til at snakke sammen, alle sammen her i løbet af juli måned, sådan at vi i hvert fald kender hinanden, så vi er klar til at tage imod de første 10 beboere, der flytter ind her 1. august. Hvis du skal sætte lidt ord på stedet, også i forhold til faciliteter og ellers generelt alt omkring Asbjørn, hvad er det første, du så kommer til at tænke på? Jamen, det første, jeg tænker på, det er maden. Det er vigtigt. Det er det vigtigste, og jeg vil sige, nu har vi haft kokken ansat her siden 1. juni, og han gør godt indtryk allerede. Det vil jeg sige, det kan man også smage i dag ved den mad, han har lavet her. Så det bliver rigtig godt. Får beboerne noget at skulle have sagt i forhold til maden? Ja, vi går meget ind for medbestemmelser her. Det er jo dem, der bor her, der skal bestemme, hvordan det skal være her. Også hvad der skal foregå ellers af aktiviteter. Det bliver alt sammen på, hvad er det, de har lyst til. Vi skal ikke komme og trække noget ned over hovedet på nogen, der bor her. De bestemmer selv. Og jeres forstander, Anne-Marie, har allerede rost maden, som hun kalder særdeles vigtig. Og det er jo sikkert også, også for mig, måske alle aldre, er mad altid vigtigt, men det sætter I højt. Ja, meget. Altså vi sagde jo fra begyndelsen, at vi skal have mad fra, der er lavet fra bunden. Og flere gange har vi mandfolk, der sidder i bestyrelsen, jo sagt, at det skal nok være en kok.
Og vi troede jo ikke, at det sådan lige var noget, man så kunne få ind i budgettet. Men da vi så, at der var så stor interesse for det, så lod vi det sive, at vi søger en kok, og han kom helt af sig selv. Det gik nemmere end frygtet. Ja, han er uddannet lokalt i Lillehedens køkken. Bliver det ellers et sted, som kommer til at sådan have faste aktiviteter, eller nu skal I selvfølgelig lige ind i en rummel først, hvis man kan sige sådan, Anne-Marie, men hvad er dit bud på det? Jamen, det vil jeg tro, det gør. Jeg tænker, at vi får mange frivillige, og det starter vi op med i september. Der holder vi et møde, hvor vi inviterer folk, der har lyst til at være frivillige her. Hvor vi ligesom begynder at sige, hvad er det så for noget, vi godt kunne tænke os at lave her. Så ja, der vil komme også igen fra vores beboere, hvad er det, de har lyst til. Men jeg kunne forestille mig sådan noget som sang og besøg fra børnehave og skole osv., at det er noget af det, der kommer til at være tydeligt heroppe, at det vil vi gerne. Fortæl lige lidt om, hvordan det her det er organiseret. Det er jo et friplejehjem. Ja, det er det. Vi har haft en bestyrelse, som jo har lavet en fond og har stået bag byggeriet heroppe, hvor jeg er så blevet ansat til at have den daglige drift heroppe. Og vi er jo kun os selv. Vi skal jo ikke tjene nogle penge på det her sted. Så der er ikke nogen, der kommer og siger, at vi skal have nogle penge ud af det her, for vi skal tjene på det. Det er der ikke. Der er kun os. Og det gør jo også netop, at vi skal have et særligt ansvar for stedet, fordi det er vores sted. Du er formand for Støtteforeningen. Hvad er jeres opgave i forhold til Asbjørn? Vores opgave har jo været at skabe viden om, hvad der foregår. Viden om, hvordan det hænger sammen økonomisk. Vi har måttet arbejde længe, før vi kunne om så at sige, betale vores regninger. Der har vi arbejdet med budgetter i samarbejde med Danske Diakonhjem. Og så har vi så undervejs arbejdet med at få søgt fonde og firmaer om støtte til projekterne. Og der er kommet rigtig mange støttekroner ind, og det er jo offentligt kendt, at det største bidrag det kommer fra rederiet Asbjørn, som sidste sommer spurgte vores Niels Christian Jacobsen, kan det hænge sammen, Niels Christian? Jo, det mente han nok, det kunne. Og hvis det kommer til at knibe, så kan vi snakke om det. Den er god at have i baghånden. Ja. Så har vi fået mange bidrag, mindre beløb. Et pænt stort beløb er fra Hirtshals Sparekasse Gavefond, der har doneret 500.000 til medfinansiering af det orangeri, vi laver her til august ude i haven. Og vi har fået mindre gaver, 12, 15, 17.000 fra forskellige sider, og det er jeg også rigtig glad for. Og så er der udenomsfaciliteter. Nu kan vi kigge igennem hele bygningen, og jeg snakkede med et par ældre lige før. Jamen, vi kommer til at se både får og hjorte. Ja, han har sagt grise, køer og heste, det ved jeg ikke. Men i hvert fald et rigt dyreliv og meget tæt på naturen. Ja, faktisk midt i naturen. Ja, det er rigtigt, det er vi. Vi kan jo se dyresporene derude nu, så vi har også den vilde natur her. Men vi får høns, og det er jo lidt spændt på, hvordan det lige kommer til at gå med ræve og så videre. Men vi håber på det, og så får vi jo vores orangeri, hvor de frivillige jo får mulighed for at mødes og have et fællesskab der også. Bliver der rift om at komme til at bo her, tror du? Det håber jeg. Altså jeg vil sige, at vi har fået en god start. Så det tror jeg, det gør. Anne-Marie, sådan den første dag, hvor du regner med, nu kører det sådan, nu den officielle dag, hvornår regner du med, det bliver? Jamen, det regner jeg med, at når vi når hen midt i september, så har vi fuldt hus af borgere her, og personale er rigtig godt kørt ind i, hvad vi skal, og så kører det hele bare. Så får vi en almindelig hverdag, og ikke en velkommen til hverdag. Og det er spændende, hvornår I så kan melde udsolgt her på stedet. Ja, altså udsolgt, det bliver der nok aldrig, men jeg tror, at det her plejehjem vil komme til at stå som et mønster for andre tilsvarende opgaver. Og vi kan også godt mærke, at der er medarbejdere og beboere i de kommunale plejehjem, som siger, der kunne vi godt tænke os at bo. Og der var jo en kæmpe debat omkring lukning af daværende Havbakken. Nu står der et spritnyt friplejehjem. Det ser ud til, at der er et behov for et plejehjem i Tårnby. Jamen, det er vi ikke i tvivl om. Altså, den demografiske udvikling har jo sagt for længe siden, at antallet af 80-årige, der er raske, og som på et tidspunkt ønsker at komme på plejehjem, det kommer til at vokse gennem årene. Vi vil gerne give det her bidrag til de kommunale plejehjem. Det er kun en lille dråbe i
det antal, som kommunen råder over. Jeg tror, det er omkring 560 pladser eller boliger, der er i Hjørring. Nu kommer vi så med 30 med udsigt til, hvis man vil. Og hvis ægteskabet holder så længe, at et ægtepar også kan få bolig her.